Det hele starter her, hvor kraverne for længst er vendt om. Alting er så fredeligt herude, og der ikke sker så meget. En tryg lille verden for trygge folk, som ikke ligesom alle andre steder i verden har svært ved at skelne mellem rigtigt og forkert, og godt og ondt. Johannes havde altid elsket Vestjyllands høje himmel, og barndomshjemmet stod bare der og forfaldt. Og Lars, han havde jo ikke råd. Elsker du mig ikke, eller hvad? Jeg elsker dig sgu da. Hvorfor knipper du så med tonser? Men det er sgu da ikke lort, hvis man godt kan lide kaviar. Kan du ikke bare slå mig? Lars er en, vi alle kender. En af dem, der stod sidst i køen, der var herre delt skæbner ud. Eller stod der den dag, herren tog en fridag. Livet er bare ikke fair. Anna er ikke mere, og det er jeg så heller ikke. Ved du hvad? Jeg skal køre vognen ned til stationen. Du kører den. Eller forbyder din tro dig at gøre lastbil om lørdagen. Dræbte du Anna? Jeg stolede på ham. Bare sig, hvad jeg skal gøre. Lad os tage den nære. Vi må da forsvare os. Hvorfor kom han herop? Hvorfor blev han ikke hjemme? Allan, dertil. Bosnien der. Jeg kan jo sige til politiet, at de kan hente ham hjemme hos mig. Gå morderen og hans ven. Hvorfor går han ikke bare ud og snakker med dem? Kom med ham, Johan. Du må ringe efter hjælp, Ingmar.